Så var forresten kampen i går. Danmark til Tyrkiet. Tyrkiet eller Tjekkiet? Ja, Tyrkiet. Nå, ja, jeg så lige noget af det. 9-0. 9-0, det løb så meget. Den stod kun 3-0 efter et kvarter, det er så. Bjerne, han gik helt nok. 6 mål. Respekt. Har du også hørt noget mere alligevel på den sidste ene? Ja, det har jeg faktisk. Jeg overvejer faktisk at skifte lidt fra at lave ingenting, og så måske få en uddannelse og få mig et godt job og følge med i politik. Hvad fanden skal du bruge det til? Jamen, jeg kunne tænke mig at få et godt liv. Det føler jeg ikke, jeg har, når jeg er sammen med jer. Eller med dig, lige nu. Hvad er det her hjemme? Er noget galt med det? Jeg synes ikke, det er særlig rart at være på bistand hele tiden, og dårligt kan få det hele til at løbe rundt. Så jeg overvejer faktisk at gå højere op i uddannelsessystemet. Hvad det hedder... Har du forresten hørt om den nye finanslov? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg gør heller ikke så meget op i det. Det er bare at holde os for os selv. Det går også bedst, som man siger. Ja, det er jo så to meninger omkring nu, men ja. Sådan er det altid godt. Ja, Gunnar. Nå, du er ikke en fin kunde, hva'? Ja. Kan du komme ud og sige snakke om mig? Jo, ikke. Vil du snakke med ham? Jeg kan godt komme med. Lige snakke med ham. Ud, nu. Det er vigtigt. Hvad er det, du vil snakke med mig omkring? Keep breathing.